Jamen, vi glæder os i Lolland Kommune over udviklingen i byrumsprogrammet her i Nakskov. Man kan altid ønske sig, at det skal gå hurtigere, men vi synes, vi er inde i en stabil udvikling nu. Her er jo eksemplet på Torsvej, som bliver en imødekommende og indtagende vej både for turister, bilister, og vi håber, at vores turister og erhvervsfolk, som kommer til byen, vil glæde sig over den flotte fremtoning, som det vil give Nakskov. De øvrige projekter er vi jo i gang på Blejen, som jeg synes selv får en rigtig flot udseende. Jeg håber, de unge mennesker vil glæde sig over det i deres daglige gang til og fra uddannelsescentrene. Omkring stationsområdet og Jernbanegade er det jo heldigvis lykkedes nu, så vi sammen med Regionstog har fået vores 1 million til at blive til 4 millioner. Det skal give en bedre sammenhæng imellem perron, busfaciliteter. Det skal være nemmere at komme til banen, når man er cyklist. Og endelig så skal det hænge bedre sammen med Jernbanegade. Vi er stadigvæk i forsøgsperioden, i projektperioden omkring Axeltorvs indretning. Vi har bedt en gruppe aktive folk her i Nakskov stille sig i spidsen for en række forskellige arrangementer i løbet af det næste halve års tid på torvet, hvor man tester, er der mest behov for at lave noget for unge, er der mest behov for at lave noget, hvor man kan slappe af, er det bedst at få cyklerne eller bilerne for dem væk fra Axeltorv. Altså nu prøver vi at teste 4-5 forskellige muligheder, inden vi lægger os fast på, hvordan Axeltorv skal se ud. Så har vi hele havnegaden. Vi er jo enige om, at Nakskov Havn er vores erhvervshavn, og der skal være muligheder for at udvikle erhvervsfaciliteterne. Men vi vil samtidig, enten i den allerbæreste del af havnen eller Inderfjorden, gøre noget godt for Nakskovs borgere, sådan så når vi er i Nakskov, så kan vi nyde vandet dernede. Om det bliver med fokus på Inderhavnen eller fokus i den bagerste del, det kommer til at afhænge en hel del af, hvordan vi samtidig løser klimaudfordringen her i Nakskov by. Højvandet er jo et problem, og vi skal sikre 2,5 meter vandstandsstigning. Og den løsning, den vil samtidig være det, der vil være indikatoren for, hvordan vi kan lave noget rekreativt og godt i den bagerste del af havnen. Og hvad der kommer derudover, eller pengene er brugt, når vi når dertil, det må vi jo se. Jeg synes stadigvæk, der omkring Toldboden og omkring Vejlegade, der er nogle udfordringer, som vi håber, at vores penge kan række til at gøre noget ved os. Men som sagt, vi er i god gang. Der er udvikling i det. Rigtig mange borgere her i Nakskov engagerer sig i det, og i Lolland Kommune vil vi meget gerne støtte op. Og her er så det nyeste, det er Torsvej, som vi udvikler og laver rigtig flot.